Goddag YouTube. Det er mig og Lasse tilbage her igen. Eller ja, tilbage. Eller det er mig og Lasse, der sidder her og spiller lidt Watermelon. Eller hvad det vil kalde det. Fuck, vi blev smadret, mand. Ja. Yeah. Lasse, vi pusher A og B. Nej, det kan du nok død. Okay, vi prøver. Andreas, hvor er du? Din grimnier. Kom nu herned. Jeg er 3 km over dig. Ja, 3 km. Jeg er bombefly. Andreas, tror du ikke, de kan se, du bombefly? Øj, helvede. Andreas, skynd dig. Vi er nødt. Jeg tager af. Ja, jeg flyver der på cirka. Der kommer også bombefly fra luften af. Bombefly, hvor? Øj, helvede også. Og vi har allerede mistet B. Der er noget. Nej, han er ikke helt død. Og så mistede jeg allerede ving. Min propeller går i stykker. Kom nu. Hold dig i live, fly. Land nu og blev bygget. Lasse, jeg er nede med det fede. Ja, Andreas, du kan måske overleve. Det kan du måske. Står der noget nede i hjørnet, hvor der er nogle kamptanks, hvor der står reparation et eller andet? Nej, Ja, men der nåede ikke. kom nu. Yes, min gør det. Ja, der går 1 minut. Om 10 sekunder, så kommer der en, der skyder dig. Her gør jeg stille lækker lidt. Det må jeg undskylde. Andreas, hvor er du hen? Jeg er bombefly. En bombe, og så skal den lade bomben også. Nej, 4 bomber. Nå, hvad er det for et andet fly, du nu har fået? Gigantisk. Er det det samme? Nej. Nå, jeg vil godt se det snart. Igen. Nå, jeg lige kommer i liv. Andreas, kom hen til A. Om 3 sekunder, så er jeg bygget. Sådan. Hey Andreas, jeg er hernede. Jeg ved. Vi er nødt til at overtage B. B, og B. Du skal bare på. Andreas, du må bare ikke dø. Kom væk derfra. Det er ikke så stort det der. Hey, det er et bæltenhed. Hvad har du givet for den? Nice. Cirka 60. Nej, det var 60. Var det så nogle pærer? Nej. Du gav 3.000. 60.000. Okay, det var også ret sygt. Andreas, vi er nødt til et land. Hey, vi mangler bare seeren, Andreas, kom. Eller vi mangler bare ham her. Lasse, jeg blev skudt på bagfra.
Jamen så roligt nu, din turns, de skal nok ordne det. Fordi jeg holder stille, mand. Og se, den skyder allerede. De turns skyder mig. Jeg hjælper. I turn skud kun på næste skud. Eller på næste skud. Nej, din turn skyder også automatisk. Andreas. Var det det? Lad os AR'erne ikke gå til. Okay, så tager du den, så tager jeg lige B'eren. Lad os, jeg er færdig. Nå, du er. Jo, ja. Hvorfor har du det? Hvor Jeg er meget er død. gået? Er du død? Ja, det kan jeg Jeg godt har se. 2 fly tilbage. Så har det fly, som vi har opgraderet meget på. Andreas. Tænk lige på det her. Ikke brug alle dine penge. Det ved jeg godt. Fordi nu når du har 4, så har du brugt 1000 kroner for at få en plads mere. 60.000 på det der store fly. Det er mange penge. Andreas, vi er nødt til at få B'eren. Ja, jeg er også på vej derover. Nej, men Dito. Nej, Dito. Der er 2 fly. E-15, E-16 er på vej derover. Bare smadre dem. Og vi er nødt til at få B'eren nu. For så mister de hurtigt. Skund dig. De skal hurtigt miste kraft. Eller det der røde der. Prøv at se om du også skal skyde den der fly. Mens du prøver at lande. Andreas, skal du lande i? Der skal jeg op i fart. Kan du lande, Lasse? Ja, for se. Jeg flyver kun 300. Andreas, du må ikke flyve ind. Du skal lande lige perfekt. Arvin. Det er fordi, den skal overtages. Jeg er nødt til at dreje om. Jeg er nødt til at få noget ekstra tilløb. Og se, Andreas. Kom nu. Sådan. Vi har B. Flyv videre. Fuld gas. Ja, jeg skulle lige op i omringen. Jeg er på AUTC. Dito. Det tager jeg ikke over. Andreas, skynd dig over til C. Okay, jeg flyver til på jorden. Hvor er du? Jeg er lige under dig. What the fuck? Jeg kommer med. Okay, de har C'eren. Nu skal vi have den. Andreas, vi blev beskudt. Ja, undskyld, Græs. Det var lige meget fade. Nej, Hey Andreas, du har stadigvæk et fly tilbage. lad os tro, den der hurtigst whip der. Der kommer nakke os. Eller nakke mig i hvert fald. Ja. Nej, de tager B'eren. Det tillader jeg ikke. De kan ikke lande i den der fart. Og i helvede, det kan de sgu da godt. Altså, vi skal bare have B'erne eller C'erne igen. Jeg får B'eren. Så gør det på nær på vej over til dig. Hey, jeg har fået et fly, Andreas. Lad os skulle få B'erne. Jeg er på vej.
så tager du også. Jeg har fået den. Yep. Xbox BB i 153 gram. Han er død. Han er død. I16 kom. E16. Lyt mig. Vi skal bare hen imod C. Fordi når vi har fået den, så mister de hurtigt rød ting. Pas på, der kommer pilotformen. Pilotformen? Åh, okay. Pilot. Okay, skynd dig. Det går efter B'eren, altså. Jamen, vi har 3 fyre der. Okay, Andreas, du tager C'eren, jeg tager B'eren. Skynd dig til C'eren, Andreas. Uden den, så taber vi. Skynd dig. Sig, du døde ikke. Jeg har knækket en midt over. Og jeg blev beskudt for groft. Andreas. Fuck, du har bare et lortefly. Jeg har min... Prøv at se min fly. Hey, jeg kan blive bygget. Om 1 minut. 2 minutter. Okay, ikke nå det. Kom nu, hold B'eren, mand. Fuck. Jeg ser, er det ikke dit sidste fly? Måske. Ej, det var det ikke. Yes! Hvorfor slås alle om B'eren? Måske er det fordi det er en hoved. Yes, den er B. Mit fly? Ja. Prøv at se prøv at se de fede moves, jeg kan. Andreas. Og nu tager jeg C'eren tilbage. Skyd over ham. Andreas. Ja, Andreas. Du er på førstepladsen. Og se, first place. Status. Ja. Yeah. De har B. Jeg synes lige... Nej, det er så ikke, altså. Der står... Ved mig står der, at du er etter. Ja, der står også 1 ved mig, der står også 1 ved dig. Men jeg har fået et fly, du har fået et fly, jeg har ikke fået nogen biler. Død 4 gange af jer. Jeg er nødt til at vinde den her tilbage. Hvis vi ikke har den her, så taber vi. Yes! B'eren blev ikke nogen. Okay, ja, vores ven lander den. Vores venner lander den. Ja. Vi skal bare skynde os at få den. Tag C. Åh, Andreas. Vi vinder den her. Vi vinder den her. Andreas, vi vinder den her. Vinder. Det gør vi. Det gør vi så. Åh nej, vi taber den. Vi har tabt nu. Vi har tabt. GG. Oh my god, vi var så tæt på. Det var da et okay game. Ja, vi tjener stadigvæk det, man skulle tjene.
Hvor meget tjente du? Andreas, Det ved jeg ikke lige helt endnu. det ved jeg lige om lidt. Jeg tjente, hvor meget tjente du? Jeg har tjent 1200. Prøv lige at sige det igen. 1209. Jeg tjente mere end dig. Jeg tjente 2400. Men okay, du har også et bedre fly end mig. Og du skal også bruge penge på at reparere det. Er du klar til battle? Nej. Andreas, jeg kan snart få det der bombefly, du har. Fedt. Vi skal bare skynde os at tage 3 kampe mere. Er du klar? Vi går der her YouTube. Nej.